Hvad tænker du, når jeg ser skolegården? Der er intet sket. Fint. Jamen det er jo, det må være 20 år siden snart, jeg gik ud fra Hedegaardens skole. Og det jeg vil huske allermest, om ikke, hvad kan man sige, for at det var det bedste, men i hvert fald noget, der står klarest i min erindring, det var, at vi skulle danse ude i skolegården. Nogle gange så var musikundervisningen derude, og der skulle vi danse blandt andet Tåturen fra Vejle osv. Derudover så var der en årlig fest på skolen, der hed Mikkelsdag, hvor Kofod og Bjarne og alle de andre stillede op og havde lavet boder med forskellige aktiviteter i. Altså en decideret lege, så var der ikke særlig mange lege i undervisningssammenhæng. Det var mest, at man fik en sendegang mellem 5 minutter til at løbe i skolegården, som stort set lignede den skolegård, vi har i dag, med asfalt og spille fodbold. Altså den kalv, der står ude ved indskolingens legeplads nu, den var populær at klatre lidt på og lave andre ting og sager med. Har jeg ladet mig fortælle. Og derudover så, jamen det var sgu nogenlunde det samme som i dag, ikke? En legeplads, der var lidt anderledes, men det var det, vi gjorde, ikke? Og det var tvunget, at man var ude i frikvartererne i de mindre klasser og få noget luft og leg og sådan. Vi spiller gris. Ja, en bold må kun røre jorden én gang. Og hvis den rører jorden to gange, og så den, der rører den sidste, den vil godt kunne nå den for bogstaver. Når man har fået hele ordet gris, så skal man have flyve rød. Så man står en meter væk, og så man bare tyre. Så det er en stor skolegård. Der er boldbaner. Man kan lave alt muligt. Man kan lave faktisk lige det, man har lyst til. Det var sådan, at det var en rigtig gammeldags skole. Det var sådan en kristen gammel privatskole, at vi gik på, eller jeg gik på. Og så var der sådan ude i skolegården, der var der nogle toiletter, når man havde udordning, når man skulle ud, så skulle man være ude og lege. Og det var ikke altid skide spændende, de der lege. Og jeg var en lille buttet ind, og jeg gad sgu ikke rende rundt og ligne en tosse. Så jeg brugte tit toilettet til bare lige at stikke af fra alt det sociale. Og så når jeg gik på toilettet, så var det sådan ud til gården, at man kunne åbne dørene. Og døren gik ud af på gården. Og så var der nogen, der synes, det var rigtig sjovt, når man var lille, at man havde sat sig ned, og man sad på toilettet, så synes det var meget sjovt lige at hive døren op. Fordi så sad du med bukserne nede, og kunne ikke rigtig rejse dig og lukke døren. Fordi så ville du rende rundt med bare røv, så du kunne bare sidde der og nærmest og hyle, og håbede, at der var nogen, der bare over med dig, og tænkte, okay, nu lukker vi døren. Så var der sådan nogle, altså der var gammeldags lege. Vi melder krig. Det var den kæmpe cirkel, hvor er det super pædagogisk med krig, ikke? Men så var der et flag. Hele den her cirkel var inddelt som en ost i små stykker. Og så var man et land, og så skulle man, det kan jeg faktisk ikke huske reglerne, men så skulle man melde krig over for et andet land, og så skulle man løbe væk, når man meldte krig. Og så skulle de sige, stop, de løb ind mod midten, og så skulle de så ramme en eller kaste eller noget. Jeg kan sgu ikke huske så mange år siden. Og så blev der shippet rigtig meget, kan jeg huske. Og der blev lavet sådan noget elastik. Man havde brugt sådan en tynd elastik, ikke en elastik, men bukselastik. Og så havde man to og to over for hinanden med den her elastik rundt om benene. Og så var det så, at man skulle hoppe ind og lave noget. Man skulle tage elastikken, der stod her, skulle tage elastikken under eller over foden, og så hoppe over og lave en hel masse ting med elastikken. Det var sådan rimelig koordineret. Så det udviklede vores motorik, men det var ikke noget, at lærerne satte i gang. Det var noget af eleverne, der var sgu ikke rigtig overvagt på det tidspunkt. Det var sådan lidt tidlig 80'er, slutningen af 70'erne, totalt flippet. Man havde ikke fokus på mobning og gårdvagt og sådan noget. Det havde man i hvert fald ikke der. Det var mere faglighed, end at tage det.
Jeg kan huske en gang, hvor vi spillede fodbold ude i skolegården. Så kom der en af de større elever, der var over at hjælpe i kantinen. Så havde han fået nogle kastersalater. Og det kom sådan en helt bakke i hånden. Og da vi så dem, så løb vi alle sammen over og stjal alle hans kastersalater.